Det, der kan være svært nogle gange, når man skal ud og købe en autocamper, det er alle de ting, man skal tage højde for. Man skal huske at købe det ene og det andet, og hvad skal man nu have på sådan en bil? Vi har taget allerede en kampagnemodel fra Benimar, der hedder 160 op, og så har vi opgraderet den til det, vi kalder Anton Edition. Det betyder, at vi tager alt muligt fornuftigt udstyr og stopper på den, og det er sådan, den står her, og det kommer I til at se i den her video. I den her video, der kommer jeg faktisk til at kritisere den her bil lidt, fordi jeg kommer til at sige nogle af de ting, jeg synes, den havde som mangler. Og det er jo så det, vi har opjusteret. Det, I lige skal vide omkring bilen, det er den lange vane. Det vil sige, det er den, de kalder 640. Den er ikke helt 640 totalt. Den er 6 meter og 36 lang. Men det kan man se bagpå, at den har lidt længere udhæng. Og man kan også se, at den har de her positionslygter. Der kan man altid se det i de lange vanes. Det, der er smart her, det er for dem, der egentlig går og tænker, vi vil egentlig godt have en kæmpe langsgående dobbeltseng, altså dem, der vil have sådan en queen-seng, eller to enkeltseng, det får vi herinde. Og man vil egentlig også gerne have sådan en forholdsvis god brugskabine, det får man også herinde i en van. Og det er jo det, der er smart ved at få den lange. Den er jo smal, 2 meter og 5 bred. Det vil sige, at man kan køre ned ad de her skovstier, man kan køre ind i de smalleste gader nede i Frankrig. Det her, det er mere eller mindre bare en personbil i en lidt forlænget udgave. En 4 meter lang markise, en rigtig lang markise, der kører 2,5 meter ud. Det synes jeg er super og rigtig flot i det her sort design, og den er for Thule, så det er ikke en af de billige markiser. Standard kommer den med 14-tommerhjul. Det ser simpelthen så tageligt ud til en bil i den her størrelse. Så der har vi opjusteret den med 16-tommer alufælge, og det synes jeg bare, det passer mega godt til den. Nu kan den noget, i hvert fald rent udseendemæssigt. Vandtanken, den er på 100 liter. Det er standard. Og spildevandstanken, der ligger op under bilen, er også på 100 liter, så det er egentlig også rigtig fint. Cykelholder for Thule, standard. Det er også rigtig lækkert, så man ikke skal ud og have det. Sætter man anhænger træk på den, så må den trække med 2,5 ton, så du kan altså have noget af en bil. Jeg fik ikke nævnt motoren, fordi det er en af de ting, hvor det er også nogle gange, hvor man siger, ah, så starter vi lige på en 120 hestes motor. Heller ikke her. 140 heste som standard. Og det er, synes jeg, inden for Fiat, den motor, hvor man får allermest værdi for pengene. Altså i en bil i den her størrelse, så vil jeg 10 ud af 10 gange altid vælge 140 hestes motoren, fordi den gør det virkelig godt. Nu kommer vi til noget af det, den mangler. Bakkamera. Det er ikke på den. Der har vi lige opjusteret med bakkamera. Vi har sat den hernede. Den har en fordel, det er, at den er billig. Det er den første fordel. To, den sidder under cykelholderen. Typisk, hvis man sætter et bakkamera deroppe, og har cykelholderen til at hænge så højt op, så kan du ikke bruge det alligevel. Så det er ikke helt dumt, den sidder dernede. Det er et trådløst bakkamera, og det er langt nede i pris. Og det gør jo så også, at prisen den holder sig nede. Hvis man tænker, at det kan jeg slet ikke leve med, så kan man altså få sat et større bakkamera på deroppe. Det, der er en fordel ved en van, det er jo det her med, at vi får de her store bagdøre. Det er i hvert fald noget, det jeg er vild med. Altså, det er med, at man kan åbne op, hvis man finder et eller andet sted, hvor det er rigtig lækkert at ligge, eller man skal have noget luft ind. Og her, der har vi altså virkelig en dobbeltseng, der vil noget. Den er 1,93 x 190, så det er altså en gigantisk dobbeltseng. Og hvis man tænker, det skal ikke være dobbeltseng, jeg skal nok vise det på den anden side, men der kan man simpelthen trække dem her ud, og så få det lavet om til to enkeltsenge i stedet for. Eller hvor man kan gå op imellem sengene med den øverste del af en dobbeltseng. Det er jeg faktisk meget fan af. Men prøv lige at se den her indretning. Det er egentlig ret genialt. Den er lavet i to lag. Herop kan man have sine tasker og alle sine ting til. Så her nedenunder, der kan man simpelthen have møblerne til at ligge nede. Så det er gode muligheder, hvis man siger, at det vil jeg ikke. Så kan man simpelthen tage de her plader ud. Jeg lige prøver at vise det her. Det er altså en sindssygt god, fed indretning på den her måde. Prøv lige at se, så kan man tage det ud, og så på den måde, så får man et stort bagagerum. Men det her med, at der er hylder hen, det synes jeg er genialt. Skulle man afsted, og det er koldt, og noget af det, der er super dårligt isoleret i sådan en bil, det er jo forruden. Den giver ikke meget varme. Det er kun ét glas. Alle andre steder, der har vi termoglas. Der følger der også den her isoleringsmåtte med til forruden. Den kan altså også bruges til varme. Er det meget varmt, så holder den også varmen ud, så det er ikke kun kulde. Herinde har vi plads til gasflaskerne. Der er plads til to. Det er helt håbløst, synes jeg, fordi den her, den kommer med det helt store, eller helt store. Den kommer med Truma Kombi Diesel 4. Det vil sige, at det er et 4000 watts fyr, det er rigeligt til at varme den her op, og så kører den på diesel. Så have plads til to gasflasker, det kommer man stort set aldrig til at køre med, fordi køleskabet er kompressor, det vil sige, at kører 12 volt, så en lille 5 kilos gasflaske, det vil være rigeligt på den her. Så det her, det er ekstra bagagerum, det kan man lige så godt bruge til noget andet. Lidt dårligt og lidt godt. Jeg er træt af, at de håndtag de sidder hernede. Når man skal åbne bagdøren op, når man ligger inde i sengen, så skal man have hånden ned under sengen. Noget, der er lækkert til gengæld, det er, at
væggen herinde, det er plast. Det kan jeg altså rigtig godt lide, fordi bliver det beskidt eller noget, så er det altså let at tørre af. Jeg ved godt, det andet det virker måske lidt mere eksklusivt, men det er virkelig praktisk. Så det er i hvert fald på plussiden. Toilettet, det sidder på bagsiden her. Det er egentlig fint nok. Og her kan man trække det ud og på hjul. Det er et helt normalt tæt for et toilet, ligesom alle andre toiletter. Hvis man skulle opjustere den her bil endnu mere, det er ikke noget, der er på det, vi kalder Anton Edition, så havde jeg nok overvejet at få sat et bruseudtag her, hvis det var noget, man ville. Det er noget, vi sagtens kan eftermontere, men det er ikke bilen på bilens standard, og heller ikke i Anton Edition. Når man har en dieselvarmer, så er en af de vigtige ting, og det er noget, man også skal være meget vågen på, det er ret smart at have en større tank. Et, det giver noget længere rækkevidde, når man skal køre. Og to, når man har varmen på diesel, og det er koldt, jamen så tager det jo fra ens rækkevidde med bilen, og det er noget, man kan opjustere. Men på den her, der er det standard 90 liter dieseltank hernede. Når man er ude og se på vans, hvis jeg kunne få lov at bestemme, og vi ikke skulle tænke på pengene, så har jeg ikke valgt med de her vinduer. Det er ikke fordi, jeg synes, de er grimme, fordi de er faktisk rigtig pæne og dejligt tonet. Og jeg er egentlig også tilfreds med, når vi kommer indenfor og kigger på myggenetten, fordi der får du mørklægningen nedefra og myggenetten ovenfra. Det er også et plus. Men for eksempel dem, vi tager hjem på Knaus' autocamper, altså vans, og også dem, vi har på turné, hvor det er de her sejtsvinduer, der ligger helt plant ind til bilen. Et, det er lidt pænere. Det er et smagssag. Og så to, så giver det en lille smule mindre vindstøj. Der er nogen, der siger, at det betyder ikke noget. Jeg kan se, at der er mange dyre vans, der kører med de her type vinduer. Det kan godt være, at det er bare noget med mig at gøre. Men jeg vil hellere have den med de vinduer, der ligger helt plant ind til bilen. Skydedøren, den er ligesom alle mulige andre biler. Her har vi igen som standard myggenet. Det er rigtig lækkert at have. Vi har igen som standard det her eltrin, som kører ud. Det har de fleste. Det er også rigtig rart at have, så når man skal rende ind og ud. En ting, den mangler, og det kommer vi til at putte på det, vi kalder Anton Edition. Jeg synes, der er én ting, jeg savner. Det er ikke, om det kaldes markiselygten. Her kan man få en lampe, som lyser ud under markisen, og når I kommer ned og trykker på linket, så prisen på bilen, det bliver med den her lysskinne. Det er en af de ting, jeg synes, man skal have. Et om aftenen, når man ligger i et eller andet mørkt sted, så er det altså et problem, man kommer ud, man ikke kan tænde lyset, og der sker noget. Og oveni, ja, skal man sidde ude under teltet, at man ikke absolut skal ud og have en lampe på, man får noget lys herindefra. Og så en detalje, der er med den skinne, det er også en regnskinne, så når det regner meget, så i stedet for det drypper lige herned i bilen, så er det sådan en lille regnskinne, som gør, at vandet det render ud på hver sin side af døren. Så det er også en væsentlig ting. Så det er en fejl, de ikke har sat den på ned for Benny Mar, men det retter vi op på. Noget af det nye ved bilen, det er, at de har flyttet køleskabet og har lavet den åben hele vejen igennem bilen. Det er, synes jeg, rigtig lækkert. Køleskabet kan vi tage herfra, så når man skal have ting herude, det er egentlig rigtig smart. Og når man skal have det inden for bilen af, jamen så åbner man det bare modsat, så er det dobbelt oplukkeligt. Og det er som sagt et domotik køleskab, og det er et kompressorkøleskab, så det køler sindssygt godt. Vi har en lille skinne herude, og der er altså en smart detalje, man kan lave. Prøv lige at gå ind og hente bordet. Så har vi bordet her. Det er ikke noget, der tager lang tid. Og så kan man simpelthen tage bordet herude, klik på, og så har man mulighed for at kan sidde ude og nyde naturen, tage sine to foldestole og sidde på hver sin side og sidde og få en frokost. Og skulle man lige udvide bordet og have lidt mere bordplads, så kan vi ellers køre ud. Det gør, at man har lyst til at stå og lave mad herude, så kan man tage køkkenet herud, og man har faktisk, så man kan komme til vask og det hele her på den her side. Så det der, det er altså også en super genial detalje. Når man kommer ind i bilen, så i rummet her omkring, der føles det som om, der er meget plads. Det, at man kan kigge igennem bilen på den her længde, får den til at føles, synes jeg, rigtig stor. Igen en lille detalje. Det kan godt være, det igen i mig og med farver og sådan noget. Den har noget rigtig fint betræk her, som jeg synes, der er rigtig flot. Det er det, der hedder Berlin, og det er det, vi bestiller næsten alle Benny Mar autocamper hjem med. Og når man så går over på sæderne her ved Fiat, jamen så er det Fiats standard farver. Og de to ting, jamen de kan da godt gå til hinanden, men jeg kan godt lide tingene, det er det samme. Vi har til at ligge, og det kommer også på den, der hedder Anton Edition, hvor vi opjusterer den med det originale betræk, ligesom det her. Det er simpelthen et sædebetræk, som har det her Berlin. Så det sørger jeg for, at det også kommer på. Det er den sidste ting, der lige mangler på den her video, men vi skal nok sørge for at få det på. Så når I går ind på igen på vores hjemmeside og trykker på linket, så kommer I til at se billederne, hvor den har det rigtige betræk hele vejen rundt. Det er i hvert fald en fordel. Og igen, hvis det ikke betyder noget for en, jamen, så kan man jo bare tage det sådan her, eller uden en Anton Edition. Sæderne sidder man rigtig godt i, og bordet kan man rykke frem og tilbage. Og skal man sidde derovre og spise, jamen, så har man lige mulighed for at kan vippe ud på den her måde, og køre den
over, og så kan man sidde og spise over på den modsatte. Men typisk, så ved jeg godt, så mange gange, så sidder man og spiser over for hinanden. Det er kun, hvis man er 4 personer afsted, eller 3 personer afsted. Men det giver i hvert fald mulighed for at få noget ekstra afsætningsplads. Ude i kabinen, så noget af det, man nogle gange mangler i mange vans og autocamper, det er fordi, de tænker, at det koster lidt ekstra, så lader man lige være med at putte det i som standard. Det er altså de her foldegardiner. Det har den i fronten, og jeg kan godt lide, når de kommer nedefra, fordi nu kan man sådan lukke halvt op, og så gå og kigge ud, uden at folk de kigger ind. Og der har vi det også ude sidevinduerne her, hvor vi kan lukke af. Det er egentlig bare lige at gøre sådan her, og så er der lukket af der. Så det er dejligt let, så når man holder et eller andet sted, man hurtigt kan få noget privatliv. Nu sagde jeg, at det der med vinduerne, at jeg var rimelig godt tilfreds med dem indenfra, og det er fordi, vi har mørklægningen hernedefra, og så har vi myggenettet ovenfra, og så er det, at vi egentlig bare kan køre sådan op og ned. Og når man sidder igen her, hvis nu var inde i en by, eller man sidder et sted, hvor der kommer mange mennesker forbi, jamen så har man altså bare noget privatliv. Køkkenet er lidt anderledes end de vans, vi ellers typisk har med at gøre, fordi de har gjort det, at der er jo ikke noget bord, man lige kan klappe op og få noget ekstra bordplads. Den har rigtig meget bordplads, fordi den har klædeskabet her, og det er åben hele vejen igennem bilen. Det er også det, der giver den her lidt rumfornemmelse, når du kommer ind i den. Kogeblusene, det er 2 styk. En pæn stor en, og så en lidt mindre en. Og det hele det med det, der hedder elektronisk tænding, så det er egentlig bare at holde inden, og så tænder den. Og det er så der, hvor det er det eneste gas, man overhovedet skal bruge, det er til det her kogeblus. En fornuftig vask. Der kunne man måske godt have savnet et lille andet skærebræt, man lige kunne lægge ovenpå, en stålplade eller noget. Det kan godt være, man kan finde ud af det selv. Jeg kunne egentlig godt tænke mig noget, man lige kunne lukke det af med. Men det er rigtig fedt, at man har det her køkkenbordsplads lige ved siden af. Her er der jo ikke nogen skab, når man snakker lige under kogeblus. Det er fordi, det er der, hvor køleskabet er. Men der er udtræksskuffer. Udtræksskuffe her, og vi har udtræksskuffe her. Og hernede er der også en udtræksskuffe. Det er smart i en van med udtræksskuffer, fordi det er jo ikke så bredt her. Så det der med, at man skal bukke sig ned og tage nogle ting dernede, det er ikke sådan super let. Så det er i hvert fald en klar fordel. Fornuftigt med skabsplads ovenover også. Og det gælder hele vejen igennem bilen. Den har masser af overskab. Herom har vi 12 volt stik. Der kan man lade noget op, og man kan også hænge et fjernsyn op herop ovenover, hvis man vil det og køre 12 volt. Og så oveni, så har vi altså også et USB-ladestik hernede. Det behøver ikke kun at være til passager, men det der med, at man ikke skal lade alle mulige mærkelige steder, man har et sted, hvor man kommer til det, og især der, hvor man sidder, det er jeg i hvert fald rimelig fan af. Den har 2 tagluer, 40x40, og de er de her mini-hække, hvor du kan åbne dem helt op og få en masse luft ind. Det er klart, det kunne måske være federe at have haft en helt stor taglue, men det, hvis jeg skulle komme med sådan en fordel siden, det er jo, hvis man er ude, hvor det er koldt, jamen det snupper altså også noget af isoleringen. Men det giver i hvert fald masser af lys ned, fordi de er helt klare, og det her med, at de kan vippe helt op, det gør også, at den giver masser af luft ned. Solceller, det er faktisk også standard. Der ligger 140 watt solceller som standard op på taget, så det er heller ikke noget, man skal ud og investere i, fordi det er noget af det, der er fedt ved en van. Altså, den lader både kraftigt, når man kører, og det der med, at når man holder stille et eller andet sted, at man automatisk får ladet batteriet op via solceller. Og igen, det er bare med i prisen. Nu har den her Truma Kombi Diesel. Det vil sige, at den både laver varme og varm vand på diesel. Og det der er i det, når man får den helt standard, så kommer den med det lille display, hvor man egentlig bare kan skrue op og ned for det at tænde for varme vand. Varm vand, som man har lyst til. Man kan gå over og skifte til det digitale display, og den kan altså lidt mere. En af de væsentligste ting, synes jeg, det er det her med, at når man tænder for den, at man bare lige kan sige, jamen jeg skal op og have 22 grader, og så tryk, og så kører den over på det. Vi har gjort det, at vi har opjusteret den til det her display. Det er altså ikke standard, så det er også en del af det, vi kalder Anton Edition. Og der er der mulighed for, at man kan koble til noget, der hedder en Truma iNetbox, så man kan styre det via en app. Det er ikke noget, jeg synes, man behøver at købe. Men displayet her, det er i hvert fald noget lækre at betjene end det andet. På bilen har vi et lille kontroldisplay. Det er egentlig ret fedt det her. Det er sådan meget simpelt, altså hvor man kan se strømmen på bilen, og man kan se, hvor meget vand der er i vandtanken, og man kan se, ja, hvornår spildevandstanken skal tømmes. Det er et af de lækreste små display, jeg overhovedet har set. Og der kan du tænde lyset ude i teltet, hvis det ellers har haft under markisen, hvis det ellers har været på, men det er i hvert fald der, vi kobler det til. Og du kan tænde for pumpen, altså vandpumpen. Og vandpumpen, det er ikke hvilken som helst vandpumpe. Den sidder med sådan en stor trykpump, som gør, at vandet det kommer lige med det samme. Det er egentlig også ret fedt i en bil i den her prisklasse. Hvis man skal have et sted til sit bøjletøj, eller man har noget, man gerne vil have på bøjler, så har vi simpelthen skabet her, hvor vi har en bøjlestang her, hvor vi kan hænge nogle ting ind. Og det er jo så også her, hvor jeg siger, at det er
ret lækkert at have det her ekstra bordplads. Jeg kunne måske godt tænke mig, at der havde været et 12-voltstik herhen i nærheden igen. Det er et typisk sted, hvor man godt kunne finde på at lade nogle forskellige ting. Der er 230-voltstik, så når man kommer til strøm, så er det rigtig fint. Men et 12-voltstik lige her i nærheden, det havde været helt optimalt. Sengen, det var den her, der var 1,90 m x 1,93 m. Det er jo typisk en ting, der lige før den er for stor. Det de fleste vil gøre, tror jeg, det er, at man vil fjerne den midterste del her, og så lægge den væk. Og prøv lige at se her, hvordan det hele så åbner sig op. Og prøv at se, hvad der er nogle små trapper her, man kan stige op på, og så sætte sig lige så fint ned i sengen. Altså den her løsning på den her måde, hvis man er, måske jeg kan ikke sige gangbesvær, men hvis man gerne vil have let adgang til sengen, så bliver det ikke meget bedre end det her. Det er i hvert fald ret lækkert. Og det er det, jeg synes, der er smart, det er, at når man så lægger sig i sengen her, så er det jo det her med, at man har den øverste del meget åben, altså hvor man får endnu mere bredde på. Man behøver jo ikke, man kan også godt fjerne den her del, men jeg synes, den her del, hvor man har sengen sådan her, det er for mig helt optimalt. Skabsplads, det er der altså rimelig godt af. Skab, vi lige kan åbne op her, og så kører det egentlig fint derhenad, og ved at man får det åbnet op her, i den her, og man gerne vil komme let til overskabene, jamen nu kan man stå herhenne og komme til alle tingene. Så det er altså også, synes jeg, rigtig fint. Hvis man skal åbne op i tavlugen, det var det, jeg snakkede om. Nu kan vi bare lige åbne op på den her måde. Og nu får man altså både masser af luft og lys ned. Og så kan vi lukke med mørklægning her og myggenet her og sådan her. Og den kan man godt køre med åben. Den har sådan nogle positioner her. Hvis man siger, at man gerne vil have luft ind i bilen, så kan man låse den, så man kan køre med den åben, fordi den åbner op den her vej. Hvis man gerne ville kunne komme til tingene nede i sædekassen, over i den her side, der er der egentlig bare plads hele vejen ind under, der hvor jeg sidder. Men over i den her side, der har man faktisk et rimelig godt bagagerum. Jeg kan klappe op her, og prøv lige at se her. Der kan man i hvert fald godt finde noget ekstra proviant, eller noget man kan have nede, eller vasketøj. Der er i hvert fald nogle store rum, hvor der er masser af plads. Hvis man har lyst, så kan man jo ligge lige på den led, man har lyst til. Så havde man lyst til at lægge tre den her vej, så er der altså masser af plads. Det er klart, det giver mere mening at ligge på langs, fordi det er lettere at komme ud og ind, når man skal fx op om natten. Så er det dejligt at have den anden vej. Men tre børn eller sådan noget, og en voksen, hvis de skulle sove herinde, jamen så vil man måske lægge sig på den her, i den her retning. Når man ligger om aftenen, så er det nogle gange rart at lige at kan få ladet sin telefon, og så spotten er deroppe, der er USB-ladestik i begge sider, så man kan få ladet sin telefon op. Hvis man drømmer om at komme den helt store tur i IKEA, jamen, så får man virkelig det, man kalder en varebil her. Den er jo lang, fordi det er enkelt senge. Og så kan man bare lige tage de her plader ud, ligesom jeg viste før. På den måde, så får man masser af plads. Herhen, som I kan se, så når man løfter den her, så dernede under, der er der lige to håndtag. Hvis vi løsner dem, så hele den blok her, så kan den også ryge ud. Og så har vi egentlig fladt gulv hele vejen igennem bilen. Og så er der altså virkelig plads til det helt store indkøb. Det er i hvert fald en mulighed. Jeg ved ikke, hvor mange der kommer til at bruge det, men man kan lave den om til, ja, mere eller mindre en varebil. For dem, der gerne vil have en van, altså en kassebil, hvor man synes, at der er plads, når man kommer ud på badeværelset, det er faktisk det, der er lykkes her. Der er rigtig godt med plads, både når man skal sidde og være på toilet. Og skal man også bade, I kan næsten se det på brusebunden, så er der også masser af plads. Og der er det også lavet en løsning, som gør, at det hele det fungerer, så det hele ikke bliver vådt herinde. Vasken, den er over i hjørnet, så det er fint. Det er en separat vask, ikke noget, der skal klappes ud og ind. Så det er i hvert fald noget, der bliver ved med at holde. Der er et vindue. Man kan godt tage sin bruser og stikke ud af vinduet og stå og bruse udenfor. Jeg synes, det ville være smartere med et bruseudtag, men hvis det er, man siger, at det er kun noget, vi kan bruge en gang imellem, jamen så er der jo ikke noget problem med at lige at tage den her bruser og stikke ud og så stå og skylle sig udenfor, hvis man ikke gider at gøre det hele vådt. Men det, jeg synes, der er lækkert her, det er altså det her med, at man har så meget plads, og man kan lave det her om til en brusekabine, og det skal I se, hvordan man gør. Det er ikke noget med en væg eller noget. Det er simpelthen en bruseforhæng, man hurtigt kan klikke op, og det prøver jeg lige at vise jer. I stedet for at have bruseforhængen til at hænge hele tiden, for dem, der siger, at det er kun en gang imellem, vi bruger det, jamen, så er det egentlig en god løsning, at man får det ned, for så hænger det ikke og dingler herinde. Det, man gør, det er, at man klikker det lige op, sådan her. Det er sådan en magnetlås, og I kan prøve at se, hvor hurtigt det går. Og de passer lige hele vejen rundt, og nu er jeg der allerede. Nu kan I se, nu er det dækket af hele vejen, og her, der hænger det lidt og flander. Der sidder nogle magneter, så man kan få det til at låse til hele vejen ned. Og når jeg siger, ja, nu skal jeg i bad, så mangler vi lige at lukke døren af. Og det gør man lige hen her, og så klikker man op, og nu står jeg inde i brugskabinen, uden at, skal man sige, gøre de ting vådt, som ikke skal være ude. Det er klart, der kommer fugt og kondens og alt muligt herinde, men det er ikke sådan, at der hvor nede, hvor det ikke er silet ordentligt og alt muligt,
der vand, det render bare ud af brusebunden, og der er en dobbelt brusebund. Jeg ved godt, Tourné, de gør det anderledes. De gør det hele tæt, og hvor man kan stå ude i rummet. De har så brugt lidt mere andre plads på det, men her kan man virkelig, jeg ved ikke, om vi kan fornemme det, men i hvert fald, der er masser af plads at stå og bade, så det er ikke så, at man står helt klemt, og det er der altså nogen af de her vans, der har det på den måde, hvor man slet ikke kan stå og bade. Det kan man godt her. Der er en lille smule afsætningsplads til en toilettaske hernede i bunden, og noget toiletrulle, du skal sige det rigtigt, og man kan sige et håndklæde til at hænge her, det er også rigtig fint. Og herop har vi et lille skab, hvor der også er lidt plads, og så har vi et 230 volt stik siddende heroppe under, så man ikke skal gå ud, når man skal lige have tørret sit hår, eller ja, man lige skal barbere sig. Det er i hvert fald et fint badeværelse, med ikke fornuftigt faktisk. Jeg synes faktisk, der er rigtig meget plads af, at det er en van. Nu sidder jeg her i førersædet, og det er jo den nye 2022 Fiat. Den er blevet noget mere stille at køre i. Motoren den larmer ikke lige så meget, som den gjorde tidligere. Eller larmer. Jeg synes, den lyder rigtig godt. Og den kommer med en manuel 6-trins gearkasse. Den har det nye rat, som jeg synes, der er rigtig lækkert. Den har fartpilot, den har aircondition. Og så har vi jo opjusteret den lidt, fordi vi manglede det her bakkamera. Det sidder herover med et separat skærm, så den kan man egentlig bare have til at køre hele tiden. Fordi når man sidder og kigger igennem, der er godt nok sådan nogle bagvinduer i, så man kan kigge ud, men der er ikke noget bakspejl, så det bliver mit bakspejl på den her måde. Den har nogle rigtig gode spejle ud i siderne, men med den her kørende hele tiden, så kan du hele tiden følge med, hvad der sker i trafikken. Og så er radioen fri til navigation og de forskellige ting. Og det er det, vi har puttet i. Vi har puttet navigation i, hvor at der simpelthen er camping software i den. Og det betyder, at man kan sætte højde, bredde, længde på bil, og så tager den højde for, at rammer du nogle steder, hvor den ikke kan komme igennem, for eksempel broer eller nogle bjergpas, hvor du synes, det er upassende, jamen så tager den højde for det. Nu er det altså en bil, der har en god størrelse, så jeg tænker ikke, man kommer så meget i problemer. Men er man lidt nervøs anlagt og siger, jeg skal i hvert fald ikke komme til sådan en tunnel, jeg ikke kan komme igennem, jamen så tager den højde for det. Ellers så er der med DAB-radio og det anlæg, der synes, der lyder rigtig godt. En lille lækker detalje, det er under førersædet, der har vi simpelthen en hovedoverbryder, og vi har alle sikringerne til at sidde til bildelen, eller til camperdelen. Det synes jeg er et fedt sted at sætte den. Og når man kommer hjem og siger, at nu skal der ikke bruges noget strøm, nu vil du gerne have slukket for det hele, så tager man simpelthen lige hovedoverbryderne, slår fra, og nu er der alt slukket i hele bilen. Så man er helt sikker på, at der ikke er noget forbrug, og så lukker vi ellers her, og ja, så er det væk. En ting, de har puttet i Fiat'en, eller i den her Benimar, det er, at de har fået Traction Plus på den. Det er noget, der er tilvalgt på de fleste biler, men det er altså standard på den her. Og den har én fordel, og det vil jeg lige prøve at illustrere. Det er, at når man kommer på noget græs, der er lidt fugtigt eller noget, eller man skal op ad lidt stejle bakker, jamen så kan den her altså hjælpe med, at den har bedre fat. Og det eneste, man gør, det er, at man lige trykker på det her T, og så kommer der et lille Traction Plus-symbol inde i displayet, og så kan man egentlig bare prøve at få den på plads, og der er altså nogle rimelig heftige ting, man kan gøre med den, når den har den koblet til. Det er i hvert fald noget af det der, når man er inde på en campingplads og har svært ved at få fat, og hvor man skal til at have sådan nogle køremotter ud for at komme derfra, der kan den her klare jobbet de fleste af gangene. Men jeg prøver lige sådan at bakke op ad en stejl bakke for at vise, hvor godt den egentlig har fat. Det er sådan en mini-firhjulstræk, kan man godt kalde det. Så, det var det. Og nu holder jeg altså rigtig kraftigt op ad bakken. Hvis jeg nu havde slået den fra, så er jeg helt sikker på, så vil jeg ikke komme lige så langt op. Men den tager lige ved, man kan mærke, hvordan den prøver at få fat. Det er i hvert fald fedt, at det er med som standard. I bilen, der har vi både USB-ladestik, vi har 12 volt stik, man har armlægen her, så man sidder ordentligt både i begge sider. Der er modder ude i bilen. Det er heller ikke noget, man skal ud og købe ekstra. Så der kommer ikke alle de ekstra ting. Det eneste, jeg vil sige, når man for eksempel skulle have sådan en bil her, jamen så er det måske en gasalarm og nogle kiler til at køre op på, så man kommer til at holde lige, hvis man holder et eller andet sted, der er skævt. Jamen så er vi helt i mål. Og den er altså bare meget let kørt. Altså uanset om man er lidt bange for at køre lidt større biler, jamen når man kommer ud i den her, så føles den ikke stor. Selvom den egentlig er forholdsvis lang, fordi den har den her korte akselafstand. Noget af det, der er nyt i Fiat, det er, at der er kommet en masse flere aflægningspladser. Både hernede og over i døren, så man kan komme af med sine ting. Så er man en af dem der skal have noget at drikke hele tiden, jamen, så kan du både have kaffe og varm kakao og stor sodavand. Og det er jo fordi, det er en varebil. Der er mange af de her chauffører, der ligger og kører mange kilometer, der skal have det hele lige inden for hånden.
så tror jeg, at jeg kom igennem de fleste detaljer på den her bil. Jeg synes, det er en rigtig flot bil. Både med farver og interiør og eksteriør. Altså, jeg synes, det hele passer godt sammen. Og så det, der er det gode ved det, det er den her komplette løsning. Og så til det, jeg kalder en fornuftig pris. Det er lidt svært at sige, fordi priserne kører lidt op og ned. Mest opad, det er jeg ked af at sige. Men hvis I trykker i linket her nedenunder, så kan I se, hvad prisen på bilen er i dag med det her, vi kalder Anton Edition. Hvis I synes, det er en god video, så må I meget gerne give det et like. Det betyder rigtig meget for mig. Og vil I gerne se flere videoer og få besked lige så snart, vi lægger en video op, jamen så kan I lige gå ned og trykke på abonner nede i hjørnet. Og trykker I på klokken, så giver den besked, så snart vi lægger en video op.